Og action. Og goddag, velkommen. Velkommen til Mokko TV. Jeg er John, gammel YouTuber. Jeg har lige lavet en video, en del 17. John venter på bedre tid, 1000 dage. Og jeg tænkte på at lave en video om, hvordan man kommer i gældsfælde. Så klokken er 10. Jeg har lige lavet den der video på et kvarter. Den blev lidt længere. Og først havde jeg tænkt mig at lave den her video først, men nu lavede jeg den anden video. Den her video skal være noget om, hvordan man kommer i en gældsfælde. Yes. Hvordan kommer man i en stor gældsfælde, som lige pludselig giver en problemer, og man ikke har penge nok? Det er der altså rigtig mange måder, man kan gøre på. Man kommer jo ikke i en stor gældsfælde, fordi man låner 300-400 kroner til en mobiltelefon, hvis man skal købe eller en iPhone. Hvis man er 20 år gammel og køber en iPhone på kredit og til 300-400 kroner om måneden, det er jo ikke sådan, man kommer i et gældsfælde. Men det er, at man lige pludselig man sidder i en gældsfælde som mig, har jo så også her meget at gøre med, hvordan man har behandlet sin egen økonomi igennem mange år. Altså, jeg har jo levet fra måned til måned. Det meste af mit liv har jeg jo levet fra måned til måned. Jeg har jo ikke sådan planlagt med økonomi. Jeg har også været meget lidt færdig omkring med økonomi. Jeg har gået meget i byen, mens jeg var 20 og 30 år. 20 og 35 år gik jeg i byen der, hvor jeg brugte mange penge. Jeg brugte bare alle mine penge til bajer og smøg og taxa og sådan nogle ting. Det kan man i hvert fald ikke kalde økonomisk planlægning i hvert fald. Men det har noget at gøre, at man ikke har planlagt, været særlig bevidst omkring sin egen private økonomi. Man har ikke planlagt sin økonomi. Og så pludselig har man også taget lidt på det hele. Man har måske bare gået ud i byen og drukket sine penge op. Købt alle mulige åndssvage ting, som man ikke rigtig har råd til. Det er i hvert fald et godt udgangspunkt, hvis man skal arbejde sig modig og komme i gældsfælde, det er at være ligeglad med sine penge og være ligeglad med sin økonomi. At være sådan lidt sindig med sine penge og ikke rigtig tænke sig godt igennem det, man gør. Det kommer man i hvert fald nemmere i gældsfælde ved. Men det er jo klart, hvor mindre en indkomst man har, hvor mindre penge skal der så også til, før du sidder i gældsfælde. Altså en gældsfælde for mig, det er der, hvor du lige pludselig sidder med så mange afdrag hver måned, at du ikke kan leve et normalt liv mere. At du har så mange udgifter til dit lån, at der ikke er penge nok tilbage, at du kan leve et normalt liv. Altså når du er helt nede til, når du har mellem 50 og 100 kroner om måneden til rådighed, så bliver det svært at leve et normalt liv, når man kun har 50 kroner om måneden eller 50 kroner om dagen. Når man er nede på at have mellem 50 og 100 kroner om dagen til mad og alting, mad og tøj og møbler, hvis man har det i flere år, jamen så er man dernede, hvor man ikke rigtig sådan kan leve så meget. Det er også det transport, det er også det briller, mad og tøj og sådan nogle ting. Så begynder man at sidde i en gældsfælde, for så kan man ikke noget i mange år. Men en normal måde kunne jo være, at de fleste unge, de vil godt have de der dyre iPhone. De kan jo nemt koste 7-8-9.000. Hvis man begynder at stifte gæld for at købe en iPhone og en iPad. Bare en iPhone og iPad, det kan da godt være 15.000 alene. Og hvis man rigtig gerne vil have sådan en Mac-computer også til 15-20.000, jamen hvis man køber sådan noget på kredit. Det ved jeg ikke, hvad en Mac-computer, hvis den koster 20.000, og så en iPad koster 7, og en mobil 7, det er 14, det er 15, det er 35.000. Hvis man bare starter med det, og bare lave elektronikgæld for 40.000 kroner eller 50.000, det kan altså hurtigt få en i problemer, fordi så er det måske allerede flere år, man skal gå og betale 1.500 kroner om måneden og sådan noget ting. Altså bare sådan få ting, hvis du købte en iPhone, iPad og en MacBook. Bare man købte sådan tre åndssvage ting på kredit over, ja, bare 5 år eller sådan noget, 4-5 år. Det er også de der 1.500 måneder.
Der er så ikke alle unge, der kan undvære 1.500 kroner om måneden i 4 år. For eksempel, hvis de får, fra de er 20 år gammel til de 24 år gammel, de er måske under uddannelse eller andet der. Og så begynder det altså allerede der. Men det går selvfølgelig lidt hurtigere, hvis man tager de der store kontantlån. Hvis man går ud og låner online 50.000 kroner og sådan noget. Det tror jeg faktisk, de fleste kan. Altså hvis man har et arbejde som kassedame, bare et almindeligt arbejde som kassedame, og man har tre lønsedler. At man har det job der til et par 20.000, så tror jeg faktisk godt, man kan låne rimelig store beløb online. Kan man sikkert godt låne 100.000, ligesom jeg kunne. Så hvis man gør det, jamen så er man altså godt på vej til at sidde i sin gældsfælde. Det er noget gæld, man skal opdrage på rigtig mange år. Nej, hvis man låner 100.000 kroner online i et online-lån, og skal betale det 5 år. Og så de 100.000, jamen dem, hvis man bruger dem i løbet af et halvt år til alt muligt blandet, så står man lige pludselig 4,5 år, eller 4 år, eller 4,5 år. Hvis man bruger 100.000 på et halvt år til rejser og shop og sådan nogle ting. Jamen, så er der 4,5 år, hvor man lige pludselig skal betale 3.000 om måneden i sådan nogle lån. Og så det er 4,5 år ens liv, man ikke har de der penge. Yes. Og så hvis man også har noget iPhone oveni, eller noget iPad, jamen, så er man måske lige pludselig op på 4.000 om måneden. Og så kan der jo ske så meget, at man mister sit arbejde, man ryger på dagpenge, ryger ned på dagpengesats, så man er nede på, hvad der svarer til en førtidspension. Og hvis man ikke er heldig, at man har en billig bolig, og som lige pludselig er tvunget til at betale 7-8-9.000 kroner i husleje, jamen så har man altså ikke 4.000 kroner om måneden til sit afdrag, online-lån og det elektronik, man har købt. Der er også mange andre måder, man kommer i gældsfælde. Det er, hvis man er en ung mand, der er interesseret i biler. For eksempel, hvis man rigtig ønsker sig en gammel Mercedes, eller en BMW, eller en Audi, eller andet gammel BMW 500 i landmodel. Det kan man altså også, selvom man kun har en meget lav indkomst på 20.000 om måneden, eller par, hvis man er kassedame og ung mand. Arbejder på lager, man tjener 250.000 kroner om året. Så tror jeg faktisk godt, man kan låne 200.000 i billån, hvis man lægger 10% udbetaling. Hvis man lægger 10-20% udbetaling af de billån, så er der jo nærmest ikke nogen grænse for, man kan godt låne flere 100.000, tror jeg. Så det kunne også være en rigtig god måde at komme en stor fed gældfælde på. Det var at købe en gammel, rigtig dyr Mercedes, eller en gammel BMW, stor BMW. 528i eller et eller andet der. Eller en stor, gammel, dyr Mercedes eller Audi med en kæmpe motor, som også koster en masse penge i grøn ejerafgift. Det kunne være i hvert fald en hurtig måde at komme gældsfælde, hvis man lige sørger for at få sådan et billån der. Til sådan en 5 år gammel, rigtig dyr Mercedes eller BMW. Så har man i hvert fald de første 200.000 i gæld. Og så skal man måske sikkert også bruge lidt penge til reparationer, når man har sådan en der. Og så skal man måske ud og låne penge til at lave sådan en kassekredit, som jeg har der også. Så fortsætter det jo bare der. Og så kan det også godt være, når man nu har det billån på 200.000 til den der store BMW 528i, eller eller andet, man har drømt om, en stor eller andet der, så har man måske heller ikke lige 7-8.000 kroner til en seneste ny iPhone, så den skal man også lige låne penge til at have fordelt ud over nogle måneder. Og samtidig kunne det også sikkert også være rigtig rart at have sådan en iPad i sin gamle, store gamle luksusmuseets BMW, man har købt. Med et billån til 200.000 eller en kvart million kroner. Så har man lige pludselig ikke de penge mere, så er ja, det samme igen der. Jamen så drikker man lidt for meget med sine kammerater og ikke passer sit arbejde og sådan ting. Så mister man sit arbejde, og så man, har man ikke det arbejde med, som får dagpenge. Jamen, så har man lige pludselig kun 18-19.000 om måneden, og så har man et billån på 200.000, og så andet lån på
på 55.000. Og så skal man betale måske 4-5.000 om måneden på det. Det kan man altså ikke, hvis man er på dagpenge og har også husleje. Og så sidder man måske lige pludselig med en husleje selv til 6-7-8.000 om måneden. Og elregning og alle mulige regninger kommer her. Indbrudsforsikring og alle mulige regninger. Mobilregninger og alle mulige. Bredbåndsregning. Kommer en masse dejlige regninger hele tiden. Så kan man ikke, og så står man målig, så opgiver man måske noget af lånet, og så hvis man slet ikke kan betale på det, jamen så bliver det fordoblet. Nej, hvis man ikke betaler sit billån, så kommer de bare og henter ens bil. Og så er der sikkert mere gæld af hvad den bil er værd. Man har købt en stor gammel BMW 25 til en kvart million. Den er sikkert ikke de penge værd et par år efter det, så har man sådan stor gæld på det også. Så der er rigtig mange måder, man kan komme i gældsfælde på. Og man kan også bare være en periode i ens liv, hvor man er lidt ligeglad med det hele. Man bare låner alt, hvad man kan. Låner en masse online-lån og kassekredit og sådan nogle ting. Man er mellem 20 og 30 år gammel. Man har bare Man er lige glad, bare ud og have det sjovt og fest og køre taxa. Og så bare skal bruge nogle penge. Og så låner man bare løs, og så må man, tror man på en eller anden måde, så tror man, man kan betale det tilbage på et eller andet tidspunkt. Og det kan man så ikke, og så ryger man i RKI og alt muligt. Yes, men jeg har gået og betalt 6-7.000 om måneden nu, 5 år nu. Og det er jo totalt smadret min økonomi. Har ødelagt mit liv og min økonomi rigtig mange år. Det er 5 år nu. Jeg mangler 2,5 år nu. Det er så februar, vi er midt i februar nu, 2021. Til 1. maj år 2023. Om lidt over 2 år, 2,5 år. Nej, om lidt over 2 år. Så er jeg færdig med to lån på 50.000. Så har jeg 3.000 mere om måneden. Og lige nu, jeg arbejder på, jeg har en kassekredit, der er minus 38.000 nu. Jeg arbejder på at få ned, så jeg har mulighed for at komme, jeg nogensinde, jeg kommer ud af det her gældsfelt, det på papiret, kan jeg muligvis godt. Det er ikke sikkert, at jeg holder ud de sidste 2,5 år nu, fordi nu har jeg altså holdt ud 5 år nu, nu synes jeg også, at jeg skal holde de sidste 2,5 år ud nu. Nej, der er ikke nogen grund til, at jeg stopper nu med at betale. Jeg er helt op på 7.300 kroner om måneden og sådan noget. Og jeg har altså dog nok penge til at betale nu, og mit liv står fuldkommen standby. Jeg har ikke penge til at leve et normalt liv. Jeg kan ikke rejse, jeg kan ikke købe noget, jeg kan ikke købe nye møbler, jeg kan ikke tage tandlæge, jeg kan ikke købe ny cykel, jeg kan ikke tage kørekort. Det er derfor, det hedder en gældsfælde. Det hedder en gældsfælde, fordi det er svært at komme ud igen, og der er mange, der aldrig kommer ud. Der er mange, jeg er en af de heldige, fordi jeg har en førtidspension, og jeg sidder bare hjemme og klor. Har ikke noget aktivt liv ved siden af det. Jeg kan bare sidde og klo her, mens jeg betaler mit gæld, og bare venter og venter og venter og venter hundredvis af dage. Jo. Jeg er lige begyndt på en ny video, der hedder John venter på bedre tider 1000 dage. Vi er nået til dag 48, så der er 950 dage igen. Der er cirka sådan 950 dage tilbage til 1. juni 2023 måske. Og jeg lige afsluttet en anden video, John venter bedre tider 500 dage. Så det er ikke alle mennesker, der kan overskue og bare gå og vente 2.000 dage. Altså 1.000 dage, det er altså kun 3 år. Og nogle gange kan det jo godt tage 6 år at betale, og sådan gælder det 2.000 dage, det kan også tage 3.000 dage. Der er ikke nogen rene mennesker, der kan overskue 2 eller 3.000 dage. Man kan ikke sige, okay, jeg kom til at låne for mange penge, men om 2.500 dage, så har jeg penge igen. Det er så lang tid ude i folks liv, der er ikke nogen rene mennesker, der kan overskue. Om 2.000 dage, så har jeg penge igen og kan leve et normalt liv. Det gør, at det er håbløst for mange at se sig ud af en gældsfælde, det forstår jeg godt. Så nu er ikke mere tid, Eskon.